Landsholdslejr, men det er jo egentlig lidt fjollet, for vi sidder jo i et fancy gammeldags bibliotek i Chesterfield-møbler på et hotel. Hvad er der egentlig lejr over det? Ja, det er et godt spørgsmål, hvad man siger med lejr, men ja, det er vel bare, at vi sover her. Det er vel ligesom lejr. Hotel, vi er på her i Herning, og så træner vi bare en masse. Og du er jo egentlig